Der var engang en konge. Han havde 3 smukke døtre og en have, han var meget stolt af. Især det særligt smukke æbletræ med store røde æbler, som ingen må spise af. Hans prinsesser spiste et af æblerne og sank straks under jorden. Da kongen opdagede, at prinsesserne var væk, sendte han bud efter 3 jægere til at finde dem og lod en prinsesse til den, der reddede prinsesserne. Jægerne ankom til et stort slot med et bord fyldt med mad, der aldrig blev koldt. En lille underjordisk mand dukkede op og tædede de 2 ældste jægere. Den yngste jæger tog kampen op, og den lille mand viste vej til den brønd, hvor prinsesserne befandt sig. Nede i brønden var der 3 kamre med 3 drager, som hver især bevogtede prinsesserne. Han besejrede dragerne og befriede prinsesserne, som hans brødre rejste op i en kurv. For at teste sin brødres troskab, lagde han en sten i kurven i stedet for sig selv. Og brødrene lod stenen falde og troede derfor, at den yngste jæger var død. Fanget i de underjordiske fandt han en fløjte, og ved hjælp af fløjtens toner fremkaldte han de underjordiske, som hjalp ham op. Da han kom op, troede alle, han var død, og hans bror var i gang med at gifte sig med den ene af prinsesserne. Han viste sig til brylluppet, og kongen fandt ud af, hvad der var sket, og lod de 2 brødre hænge. Selv fik den yngste jæger den yngste prinsesse som hustru. Jeg var med til brylluppet, og da jeg trak et par glassko på, stødte jeg mod en sten, og kling-klang sprang de i 1000 stykker. Ba-da-da, ba-da-da.